super speedy, hurtig som et lyn. Jeg træner hele ugen og lægger arm i byen. Min livret, den er franskbrød med en masse smør. Jeg ligner lidt Mbappe, så spil mig hvis du tør. J er mit navn, ingen er som mig. Jeg træner kun til at slås og laver flæskesteg. Jeg styrer hele YouTube og fanger mange sild. Og folk de vil have min auto og synes jeg er for vild. E-klassen træner, vi er syge til sport. Vi vil tjene lapper og køre stilen hårdt. Når vi spiller fodbold, er vi som de pros. Mbappé, Ronaldo, 1, 2, 3, let's go. E-klassen træner, vi er syge til sport. Vi vil tjene lapper og køre stilen hårdt. Når vi spiller fodbold, er vi som de pros. Mbappé, Ronaldo, 1, 2, 3, let's go. Hvad synes du om